udtalt, og noget mere om ham manden du var sammen med i går? Jeg troede virkelig, det var en kvinde. Okay, jamen hver kan jo tage fejl med den store røv, han havde. Ja. Og den måde han har foldet sin pik på, der lige det er en hængepatter. Altså det vil jeg så sige. Meget langtidende hængepatter. Ja, jeg tror der er to her. Altså det var så en snor. Ja. Og han er så elefantit. Det var der to sokker med sand i. Ja. Det var så bare to sokker. Men du kunne lide det, selvom han er elefantit? Kan du få noget? Nej, det er mere at sige to nosser. Det er i hvert fald faldt lidt til jorden. Det er så skræmt. Jeg har lige tænkt tanken. Ja. Hvor sødt. Men der er opstået romantik, kan jeg forstå på det hele. Ja, Anders og Christian, de var sammen. Så. Ja, og Martin han puttede ind til mig. Martin han frøs i nat, han puttede sig ind til mig og ville have kærlighed. Jeg vil så sige, hvis kameraet var med, så ville det forstå, hvor koldt det var. Og hvor meget jeg frøs. Jeg havde godt mig helt nøgen og lagde helt ind til Anders. Men jeg kan godt forstå det, at man tog fejl. Hvis du frøs så meget, at den var så lille, den tisser, man troede, det var en pige. Ja. Det var meget lille. Meget lille. Det var utroligt koldt. Jeg tror ikke, jeg forestillede så meget hernede, men jeg har selvfølgelig ikke været til retro, da jeg lavede mig til at sove før. Men jeg frøs satan mange gange. Jeg var vågen 14 ud af 15 mulige gange. Jeg ved godt, det lige er umiddelbart af mange. Og det var det også. Ja. Nå, jamen det var det. Ja, det var tak for i dag.